Jeg valgte at fortolke den her sang, fordi at jeg elsker sangen og teksten. Min lyd har den mere poppede, R&B'ede lyd, som er meget mere moderne. Så det ville vi faktisk gerne have, ligesom bare en stor del af det. Og så valgte vi ligesom at beholde noget af rytmikken og måden, trommerne slår på, for at køre det i en 6/8 del. Så det stadig blev i den der lidt valsede lyd. Jeg føler, at B&O har eksisteret, det har det jo så også i al den tid, jeg har levet, men på en måde, hvor det altid har været forbundet med kvalitet i min verden. Det er sådan, når folk fortalte mig om, de havde B&O-anlæg derhjemme som barn, det var sådan lidt, jeg håber det er mig en dag. Altså, det er sådan, jeg har altid set det brand, fordi at det var lige med kvalitet, det var lige med prestige, det var lige med alt det rigtige. Songs of a Century som projekt, det er, at vi får genopfrisket tankerne og ledt dem hen imod så mange gode klassikere, der måske i visse øjne er gået lidt i glemmebogen. At vi ligesom kan få lov til at gå ned i kælderen og finde den her plade frem, og så bare lige puste til den, få støven væk og sætte den på igen, for at værdsætte den tidsløse kunst og det lydbillede, der har eksisteret fra 100 år siden til nu.